Verdenshistorien har budt på sin del af modbydelige seriemordere. De mest kendte af dem har været mænd, men i dag vil vi fortælle jer om nogle af de vildeste kvindelige seriemordere. For de har været mindst lige så modbydelige, barbariske og ondskabsfulde som deres mandlige ligesindede. Vidste du for eksempel, at den største danske seriemorder var en kvinde? Men før vi kommer i gang med den her video, så må jeg lige advare om, at den kan være ret skræmmende. Husk selvfølgelig også lige at kaste et like, en kommentar og abonner på kanalen for at hjælpe den. Og lad os så komme i gang med denne uhyggelige video. På 10. pladsen har jeg Leonardo Cianciulli, som var en italiensk seriemorder, som blev kaldt for sæbedanen. Det blev hun kaldt, fordi hun dræbte 3 kvinder og brugte kaustisk soda til at lave ligene af kvinderne om til sæbe og kager. Leonardo var en ekstremt overbeskyttende mor over for sine børn. Hun havde nemlig i alt haft 17 forskellige graviditeter, og 3 af de graviditeter resulterede desværre i aborter, og 10 af de børn, hun fødte, døde også tidligt i deres opvækst. Derfor der var hun ekstremt bange for, at de sidste 4 af hendes børn ville lide samme skæbne. Da hendes ældste søn derfor skulle i militæret under 2. verdenskrig, blev hun overbevist om, at hvis hun skulle få sin søn sikkert hjem fra krigen, ville det kræve menneskeofre. Og derfor lokkede hun i perioden 1939 til 1940 3 forskellige kvinder hjem til sit hjem og dræbte dem. Den første kvinde dræbte hun med en økse, hvor hun derefter skar liget op i 9 stykker. Derefter proppede hun liget ned i en balje med kaustisk soda og tilberedte resterne i forskellige kager, som hun tilbød gæster og sin søn. Den anden, hun dræbte, gav hun vin med bedøvelsesmiddel i, og derefter så tog hun også sin økse frem igen og dræbte kvinden. Den sidste blev også dræbt med en økse, og denne gang så lavede Leonardo hende om til sæbe. Leonardo røg i fængsel for hendes forbrydelser og døde i 1970. Beverly Allett blev kendt som dødsenglen fra England. Beverly er kendt for at have dræbt 4 børn og forsøgt at dræbe yderligere 3 og har gjort enorm skade på 6 andre børn. Som barn brugte Beverly falske skader til at få opmærksomhed. Hun gik med bandager og forbindinger, og så gik hun til lægen, selvom hun ikke fejlede noget. På denne måde fik hun endda en doktor til at fjerne hendes ellers raske blindtarm. Senere i livet forsøgte hun at blive sygeplejerske. Hun fik aldrig diplomet fra sygeplejeskolen, men fik alligevel et job på et hospital i Lincolnshire i 1991. Og her blev hun tildelt en rolle på børneafdelingen. Over de næste måneder begyndte børn på mystisk vis at dø under Beverlys opsyn. Nogle døde af et dårligt hjerte og forkert indsprøjning eller et epileptisk anfald. Eller det var i hvert fald, hvad man troede. Ingen fattede nemlig mistanke til Beverly, og det var så grelt, at da en af børnene stoppede med at trække vejret, og Beverly vagte barnet til live, blev forældrene så glade for hende, at de gjorde hende til gudmor for deres barn. Uden at vide, at det var Beverly, som havde været skyld i, at deres barn var ved at blive kvalt. Da de mystiske dødsfald fortsatte, blev politiet endelig tilkaldt. Og det eneste, som bandt dødsfaldene sammen, var høje niveauer af insulin og potassium i de dødes kroppe, og det faktum, at Beverly havde holdt øje med dem. Beverly blev anholdt for at have forgiftet små børn og viste i sin psykologiske profil store tegn på Munchausen og Munchausen by proxy-syndrom. Altså en psykologisk sygdom, hvor man gør skade på sig selv eller andre for at få opmærksomhed. Beverly kan teknisk set blive løsladt i år 2023 for god opførsel. På 8. pladsen har jeg Nanny Doss, som blev beskrevet som den grinende bedstemor, da hun på intet tidspunkt i hendes liv viste anger over de drab, som hun begik. Bedstemoren for helvede stræbertendenser startede, da hun som 16-årig giftede sig med Charlie Brax, og de fik altså 4 børn sammen. En dag, da Charlie kom hjem fra arbejde, lå 2 af børnene døde på køkkengulvet. Nancy sagde, at de havde fået madforgiftning, men Charlie troede ikke på det og flygtede med den ældste datter, Melvina. Senere i livet fik Nancys barn Melvina 2 børn, og da Melvina lige havde født sit andet barn og var omtåget på grund af smertestillende medicin efter fødslen, var hun overbevist om, at hun så Nancy stikke en hårnål ind i hovedet på sit nyfødte barn. Dog kunne lægerne ikke bekræfte, at det her var rigtigt. Nogle år efter døde Melvinas andet barn af kvæling, imens hun var i bedstemor Nancys varetægt, og Nancy indkasserede en check på $500, fordi hun havde tegnet en livsforsikring på sit barnebarn. Hvilket var lidt mystisk at gøre. Nancy endte yderligere med at dræbe 3 mænd i nye ægteskaber, sin søster, sin mor og svigermor. Det var først, da hendes sidste mand døde, at man fattede mistanke, og undersøgelsen af mandens lig viste, at han døde af arsenikforgiftning. Nancy blev anholdt og smilede, da hun fik sin livstidsdom. Den eneste grund til, at hun ikke blev dømt til døden, var fordi hun var en kvinde. Juana Barraza, også kendt som wrestlingmorderen, stod for mordet på mellem 42 og 49 ældre kvinder i Mexico. Juana bildte sine ofre ind, at hun var en sygeplejer, og fik derfor adgang til ofrenes hjem
og kvalte dem. Politiet havde ekstremt svært ved at finde morderen, da de fejlagtigt troede, at de ledte efter en mand. De havde nemlig gennem øjenvidneforklaringer fået at vide, at det var en høj og kraftigt bygget person i kvindetøj, som måske stod for mordene. Politiet blev dog overrasket, da en udlejer så morderen forlade et mordsted, hvor en af udlejerens lejere var blevet myrdet af Juana. Det var nemlig ikke en mand, men en kvinde, som stod for mordene. Juana var 42 år og var også professionel lucha libre wrestler. Juana sagde i retten, at hun dræbte ældre kvinder for at få hævn på sin egen mor. En mor, som var alkoholiker og havde solgt Juana for 3 øl til en mand, som mishandlede hende og voldtog hende igennem sin barndom. Juana fik en dom på 759 års fængsel og sidder i dag i Hidalgo-fængslet i Mexico. Jane Toppen blev kaldt for Glade Jane, men hun var kun glad, fordi hun havde en ustyrlig lyst til at dræbe og dræbte ekstremt mange på de hospitaler, hun arbejdede på. Hun sagde senere, da hun blev fanget, at hendes mål var at dræbe flere hjælpeløse mennesker, end nogen anden mand eller kvinde nogensinde før havde gjort. Jane eksperimenterede med morfin og atropin på patienter, som hun fik et godt forhold til. Hun medikerede dem på en sådan måde, at de bevægede sig ind og ud af bevidsthed. Jane erkendte senere, at hun fik stor seksuel opstemmelse af at have magten til at bestemme, om hendes patienter skulle leve eller dø. Glade Jane blev først opdaget, da hun begyndte at dræbe folk uden for sygehussystemet. Her dræbte hun sin udlejer og det meste af udlejerens familie. Og dette skabte opmærksomhed, og der blev krævet en obduktion af en død ung pige fra udlejerens familie. Og det viste sig, at hun var blevet forgiftet. Politiet anholdte Jane efter at have holdt øje med hende i noget tid, og Jane indrømmede mordene på 31 mennesker. Men man mener dog, at hun kan have dræbt mere end 100 mennesker. Hun blev erklæret sindssyg i retten og endte i fængsel, hvor hun døde i 1938. Man mener, at Dagmar Overby, som blev kendt som englemagersken fra Vesterbro og levede fra 1887 til 1929, nåede at dræbe op til 25 spædbørn, og derfor er hun Danmarks største seriemorder. Dagmar Overby levede i en tid, hvor aborter var forbudt, og hele Dagmars liv blev formet af dette faktum. I Dagmars unge liv fik hun børn med forskellige mænd, og flere af Dagmars egne børn døde af mystiske årsager. Og på dette tidspunkt i Danmarks historie var det ikke noget, man satte det store spørgsmålstegn ved. Senere i livet gjorde Dagmar det til en forretning at adoptere unge kvinders uønskede spædbørn, og derefter tage livet af dem for en sum penge. Det er lidt svært at vide, om mødrene var klar over, hvad der skulle ske med deres nyfødte børn. For man skal prøve at forstå, at på dette tidspunkt var det et stort problem at få et barn uden for ægteskabet, og uægte børn var noget, som samfundet så meget ned på. Danmark var også meget fattigt i denne tid efter krigen, og børn var altså endnu en mund at mætte i et samfund, der allerede døde af sult. Derfor var de fleste unge mødre også desperate, når de afleverede deres børn til Dagmar. Dagmar fik kunder i butikken ved at indrykke annoncer i avisen, og forældrene kom derefter med deres børn, og Dagmar dræbte dem senere samme dag, enten ved at kvæle dem eller drukne dem. Når børnene var døde, brændte hun ligene, gravede dem ned eller gemte dem oppe på loftet. Dagmar havde fortsat sin spædbørns aflivningsklinik, hvis det ikke var fordi, at en ung mor fortrød, at hun havde afleveret sit barn. Derfor vendte hun tilbage til Dagmars lejlighed, og til sin skræk og rædsel fandt hun sit barn dræbt i kakkelovnen. Ejendommen, hvor morerne blev begået, findes stadigvæk i København. Så hvis du besøger Enghavevej 21, så skal du vide, at stedet har en uhyggelig fortid. Fra 1989 til 1990 fandt man lig fra 7 forskellige hvide midaldrende mænd i vejkanten og på moteller i det centrale Florida. Morderen havde bestjålet alle sine ofre, inden hun skød dem flere gange og kørt væk i deres bil. Morderen var den dengang 33-årige Eileen Warners, som arbejdede som prostitueret og dræbte mænd, der samlede hende op i vejkanten. Det var meget tydeligt, at Eileen hadede mænd. Det kunne man se, fordi hun dræbte sine ofre med flere pistolskud, selv efter de var døde. Eileen kom fra en familie, hvor hendes far sad i fængsel for pædofili, og hendes mor efterlod hende og hendes bror, da de var meget unge. Eileen og hendes bror boede derfor hos sine bedsteforældre, hvor Eileen blev seksuelt misbrugt og tæsket af sin bedstefar, og blev lejet ud til sex til bedstefarens venner. Da hendes bror døde af kræft, flyttede hun til Florida, og her begyndte hun for alvor sin kriminelle løbebane. Hun var indbrudstyv, prostitueret og besad illegale våben, og til sidst så slog hun altså 7 mennesker ihjel. Da hun blev fanget af politiet, påstod hun i retten, at hun havde dræbt de 7 mænd i selvforsvar. Retten købte dog ikke hendes forklaring, og hun blev dømt til døden. Hun fik sin straf i 2002, hvor hun fik en dødelig sprøjte.
Beth Guinness, også kendt i Norge som Brunhilde, immigrerede til Indiana i USA i 1881, og man mener, at hun har dræbt omkring 40 mænd mellem 1884 og 1908. Pas på, hvem du forelsker dig i, for Beth dræbte hovedsageligt sine bejlere, kærester og mænd. Beth var en snarrådig dame, som var meget glad for penge, og da det gik op for hende, at hun kunne få udbetalt forsikringspenge ved at brænde sit eget hus ned, gik det galt. For hvad ville hun ikke kunne få, hvis det var en afdød mand, hun fik forsikringspenge for? I hvert fald begyndte mænd at dø af forskellige mystiske årsager i nærheden af Beth. En mand døde i en husbrand, og en anden, som lå med åben kraniebrud på hendes gulv, Beth forklarede hun med, at han havde prøvet at nå en kødhakker på øverste hylde, og den uheldigvis faldt ned i mandens hoved. Beths drabsturné gik først rigtig hurtigt, da hun begyndte at lave annoncer i avisen, hvor hun inviterede rige mænd til hendes gård, fordi hun ønskede at finde sig en at gifte sig med. Her dræbte hun dog mændene og stjal deres penge. Da Beth opdagede, at serifferne og borgerne i samfundet var ved at opdage, hvad der foregik på hendes gård, satte hun ild til den med sig selv og sine børn stadigvæk indeni, så hun ikke ville blive fanget. Det mest uhyggelige er dog, at kvinden, som blev fundet i askerne fra gården, var halshugget og derudover lidt kortere end Beth, hvilket ledte folk til at tro, at Beth fakede sin egen død og stak af. Det næste på denne liste minder en del om Dagmar Overby. Hun er dog meget, meget værre. Amelia Elizabeth Dreyer levede fra 1836 til 1896, og i sit liv endte hun med at slå op imod 400 spædbørn ihjel i London. Ligesom Dagmar Overby levede Amelia i en tid, hvor det at få et barn uden for ægteskabet var et kæmpe problem. Og da Amelia, som havde en brudet fortid med flere indlæggelser for ustabil mental helbred, fandt ud af, at man kunne tjene penge på at adoptere spædbørn for ulykkelige mødre, blev det til en dødelig cocktail. Dette gjorde hun over en periode af 30 år, og i starten havde hun faktisk ingen intentioner om at dræbe børnene. Men fordi et par af dem døde grundet mistrivsel, fik hun en dom og 6 måneders hårdt arbejde. Denne dom skulle efter sigende have ødelagt hendes mentale helbred fuldstændig, og efter afsoningen af dommen valgte hun i stedet for at dræbe børnene i hendes varetægt. Dette gjorde hun i starten med at sulte børnene og ignorere dem, men efter noget tid begyndte hun at kvæle dem og kaste dem i floden Thames. Ved hurtigt at kvæle børnene havde hun næsten ingen udgifter forbundet med barnet, og derfor kunne hun bruge alle de penge, hun fik fra forældrene på sig selv. Amelia skiftede aliaser flere gange i sin drabskarriere, men blev opdaget, da en boks med et dødt spædbarn blev fundet i Thamesfloden, og man fandt en adresse på noget af babytøjet. Amelia blev erklæret skyldig, og da hun stod på skafottet onsdag den 10. juni 1896, blev hun hængt præcis klokken 9 om formiddagen. Før vi kommer videre til førstepladsen på denne liste, så husk at hjælpe os ved at abonnere på kanalen, efterlade et like og tjek vores merch ud. Og lad os så komme videre med den her liste. Elizabeth Bathory, som blev kendt som blodbaronessen, levede fra 1560 til 1614. Historierne peger på, at hun kan have slået op imod 650 mennesker ihjel. Bathorys mange ofre var unge kvinder ned til 10-14 års alder, som kom til hendes slot for at lære god etikette og god skik. Her udsatte Elizabeth pigerne for bestialsk tortur, og det er denne ondskab, som giver hende en førsteplads på den her liste. Elizabeth var så ondskabsfuld og bestialsk, at hun efterfølgende har skabt en masse folkemyter, som det, at hun blandt andet badet i blod for hendes ofre. Det er dog højst sandsynligt et rygte, men det er nogle af de næste ting dog ikke. Der blev blandt andet fundet bidemærker på bryster, ansigte, arme og andre kropsdele på Elizabeths ofre, og flere af dem brændt med brandvarme tange på blandt andet kønsdelene og efterladt til at fryse ihjel ude i den stærke kulde. Hun bandt også flere unge piger og overhældte dem med honning, og så lod hun ellers hvepse, bier, myrer og andre insekter spise af dem. Der er også et eksempel, hvor hun tvang en af pigerne til at spise en lunds af sit eget kød, samt hun spærrede børn inden og sultede dem ihjel. Det er stadig uvidst, hvorfor Elizabeth begik mange af disse mord, og teorierne går fra alt til, at hun søgte evig ungdom, til hun prøvede at kurere sin egen epilepsi. Elizabeth blev grundet sin høje status i samfundet først anholdt meget sent i sit liv, og kunne heller ikke dømmes til døden grundet hendes adelige status, og derfor havde hun immunitet, og levede derfor resten af sine dage i et fængsel i Slovakiet. Tusind tak, fordi I så med. Husk at efterlade et like, og så ses vi i næste video.